Jacqueline, har du husket alle tingene, så du skal overnatte på skolen? Ja. Ja, og Jacqueline, har du også husket alle papirerne, så du er godt forberedt? Ja, mor, det har jeg altså også husket. Og Jacqueline, pas nu lige på, at Rosa, hun ikke kommer. Hvem er det? Jamen, Rosa, hende har jeg da fortalt dig om. Det var da hende, jeg gik i skole med, som vi gik selvmord. Ja, ja, helt sikkert. Hvornår kommer Alexander? Han kommer jo aldrig til tid, vel? Hallo, rolig nu. Vi skal have god stemning, når vi skal sove, ikke? Hvad skal I overnatte her? Ja, vi skal Frankrig i morgen, og vi er nemlig langt fra færdige. Nå, men så er I nok klar over, at vi har for 30 år siden, der havde vi en elev, der hængte sig selv hernede, der fik selvmord. Og man siger, at hun går igen her nu. Ej, er det rigtigt? Godt tænkt sted, jeg er her. Hallo, jeg har med dig. Fuck, er du lavet? Lad være. Var det ikke meningen, vi skulle lave noget i dag, egentlig? Det er fint, hvad skal du se? Kan du sgu da ikke engang klokken, eller hvad? Hey guys, tror jeg egentlig, for det der pedellen, han fortalte. Hvad for noget? Det var bare noget med en spøgelsespige. Ja, det var jo hende der pige, der vi gik selvmord. Jeg tror altså, på hun går igen. Hvad skal vi? Jeg tror helt klart på det. Min mor siger, at det passer, at andre findes. I så fucking latterlige. Tror på det der. Det findes jo ikke andre eller noget. Du tager en åndssvagt. Jeg gider ikke mere. Helt koldt ud sammen. Har du forløbt det? Nå, hørte I også det skrig? Nej, jeg hørte ingenting. Gjorde I? Nej. Nej, jeg hørte ikke noget. Hvad tror jeg, jeg kan være? Slap mig af, Therese, og Esben er her. Og nu er vi nærligt. Er der ikke nogen, der ved, hvor Jack Lidl vil være henne? Skal vi ikke gå ned i LV? Det plejer altså at være hernede. Der er sikkert sket et eller andet. Kælderen er den sidste uge.